Jeg sidder og venter på mænd, for jeg er sulten igen. 30'erne starter med en sult, jeg har forfulgt minut for minut, ja, jeg jager uafbrudt. For jeg er hangry, jeg har brug for en snack, det er ikke nok med feedback for 2-track. Jeg tæller på latin, men jeg føler mig til grin, så jeg nakker 1000 svin og giver dig et rim. Et rim, der rimer på mænd. Jeg spejder rundt igen og igen, men jeg møder kun den magre, en mand uden farver, en mager mand, der knipper kraver. Mit blik det er skarpt, for min mave den er tom. Jeg skal have kød, noget levende, ikke en død. Spiser test og spin, slikker blodet af et sten. Jeg ser kid uden penge, med damer der varmer. Ser Per Vers, der gået hen og blevet farmer. Hej far. Der er kaffe og kage nede i kælderen jo. Ved siden af ham står PDB og Pike. I den ene hånd en pat, i den anden Hilde Heik. Per malker coin, malker ud og malker kind. Malker succes, men jeg vil længere ind. Den er helt gal. Tyr for helvede. For mit fedt, det falmer, mit hår falder af. Stik mig en buffet, der er smag og behag. Gør mig rask igen, gør mig lige så god som Rune. Roger Brun sviger, jeg vil se det bune. For jeg er et dyr i hast, der springer på. Tager fat og holder fast i det første, der kan gå. Jeg er single, jeg er ej, jeg er på jysk safari for at finde noget for evigt, selvom det er farligt.